Vi står midt i en klimakrise, som kalder på akut handling. Verdens ledere insisterer på at fortsætte den evige jagt på vækst og løse problemerne gennem teknologi, vi stadig ikke har udviklet, frem for at gøre noget ved selve det, der har udløst og opretholder krisen. Et system bygget på udnyttelse af andre mennesker og naturen. For at finde ud af, hvordan vi skal håndtere klimakrisen, er det nødvendigt at se på den historiske baggrund for krisen. Den menneskelige udledning af drivhusgasser, som er skyld i menneskeskabte klimaforandringer, begyndte for alvor i forbindelse med industrialiseringen. Her begyndte man i vestlige samfund at afbrænde først kul og senere olie og gas for at få energi, hvilket banede vejen for teknologisk udvikling og økonomisk vækst. Den velstand, der gjorde industrialiseringen og den teknologiske udvikling mulig, blev skabt gennem vestlige landes kolonisering af den såkaldte nye verden. Undertvingelsen af fremmede territorier og udnyttelsen af deres naturressourcer, arealer og mennesker. I skolen lærer vi om kolonialismen som en historisk periode, der hører fortiden til. Men den ulighed, der blev skabt i kolonitiden, gennemsyrer fortsat verdenssamfundet, og koloniseringen foregår stadig, blot på andre, mere sofistikerede måder end før. Det bruger vi begreberne postkolonialisme og neokolonialisme til at sætte fokus på. Mennesker og naturressourcer i det globale syd bliver stadig udnyttet til fordel for os i det globale nord. Koloniseringen finder også sted i Norden, på oprindelige folks land, i f.eks. Nordamerika, på inuiternes land i Grønland, på Sápmi-folkets land i Sverige, Norge, Finland og Rusland. Nu er det bare de store virksomheder, der står for det. Som forbrugere er det ikke noget, vi er særligt opmærksomme på i vores hverdag, men hvis man undersøger, hvordan forskellige varer bliver produceret, opdager man, hvordan den globale handel foregår på helt uacceptable vilkår. I Indonesien opkøber palmeolievirksomheder for eksempel store landområder uden respekt for de oprindelige folks rettigheder til landet. Det kaldes land grabbing. De oprindelige folk mister deres hjem og livsgrundlag og tvinges til at tage arbejde på selvsamme palmeoliefarme eller at rejse langt væk fra deres familie og arbejde på for eksempel olieplatforme eller containerskibe. Der er et stort misforhold mellem hvem, der har magt og politisk indflydelse, og hvem, der rammes hårdest af klimakrisens konsekvenser. Hvis vi for eksempel kigger på det seneste af FN's årlige klimatopmøder, COP26 i Glasgow, havde mange ledere og aktivister fra det globale syd ikke mulighed for at deltage. Global vaccineulighed, hvor de rigeste lande har hamstret vacciner og blokeret for frigivelse af patenter, har nemlig gjort, at mange i det globale syd ikke har haft mulighed for at blive vaccineret, og rejserestriktioner har dermed frataget muligheden for at deltage. Til gengæld var over 500 lobbyister fra olie, gas og kulindustrien til stede. Hvis de var et land, ville fossilindustriens lobbyister have været den største delegation til COP26. Vel at mærke en industri, der har brugt de seneste 50 år på at benægte menneskeskabte klimaforandringer og stadig arbejder imod en bevægelse væk fra fossile brændstoffer. I Europa og USA legitimeres global klimauretfærdighed gennem det, man kalder greenwashing. Greenwashing er, når et tiltag, produkt eller andet markedsføres som grønt og miljøvenligt uden at være det. For eksempel fordi det har miljøkonsekvenser i et helt andet land, langt fra der, hvor det bliver solgt. Et eksempel på greenwashing er gas. De store fossile energiselskaber som Total og Shell fremstiller gas som grønt. De hævder, at det skal være et overgangsbrændstof fra fossile til vedvarende energikilder. Der er dog flere problemer med fortællingen om gas som grøn energi. For det første er gas stadig en fossil energi, der udleder CO2, når den brændes af. Den er ikke grøn eller klimavenlig. Derudover udvindes et stigende andel af verdens gasressourcer med en metode, der kaldes fracking. Med fracking borer man op til flere kilometer ned i jorden og pumper en blanding af kemikalier ned for at lave sprækker i undergrunden og få adgang til gassen.
og det samlede klimaaftryk fra fracket gas er potentielt større end for både olie og kul på grund af udslip af drivhusgassen metan under fracking. For det andet er miljøkonsekvenserne af fracking enorme. I mange lande i EU har man faktisk forbudt fracking inden for egne grænser, fordi de kemikalier, man anvender, påvirker lokalmiljøet og forgifter både vand og luft i områderne omkring boringerne. Blandt andet er kemikalierne tæt forbundet med en øget forekomst af kræftformen leukemi hos børn. Dermed er EU's stigende import af fracket gas fra det globale syd aktivt med til at forgifte lokale befolkninger i blandt andet Sydamerika, samtidig med at det giver et øget udslip af drivhusgasser til atmosfæren. At kalde gas for en grøn energiform er altså et stort svindelnummer. Klimakrisen er en dobbelt ulighedskrise. Klimakrisen er en krise skabt af ulighed. Det er de rigeste lande i det globale nord, der historisk har ansvaret for krisen. Det er os, der har udledt mest. Netop fordi udnyttelse af mennesker og ressourcer i det globale syd har gjort det muligt for os. Men klimakrisen forstærker også den eksisterende ulighed. For konsekvenserne af klimaforandringer går hårdest ud over dem, som har det mindste ansvar for krisen. Dels fordi klimaforandringerne rammer geografisk skævt, så de største konsekvenser rammer i det globale syd. Mens vi i Danmark blot oplever varmere og tørre somre, som betyder, at vi ikke må tænde op i vores grill, fører klimaforandringerne til lange, udprægede tørkeperioder i Somaliland, hvor flere millioner mennesker mister deres livsgrundlag. Men det går også værst ud over de fattigste og mest udsatte befolkninger, fordi de har færrest ressourcer til at tilpasse sig klimaforandringer. Samtidig er flere af de løsninger, der skal bane vejen for den grønne omstilling i det globale nord, til stor skade for befolkninger i det globale syd. Det er ikke noget, vi demokratisk har valgt. Det er et system, som de store virksomheder har skabt for at tjene penge. De vægter profit højere end planeten og livet på den. Derfor er det på tide, at vi tager et opgør med virksomhederne og den enorme magt, de har. Inklusiv den indflydelse, de har på, hvordan regeringer og internationale institutioner fører politik. Forandring skabes i fællesskaber. Hvis du vil være med til at kæmpe for en grøn omstilling for alle, kan du engagere dig i en af de mange forskellige græsrodsbevægelser, der arbejder for global klimaretfærdighed.